Der er mad! Godmorgen. Godmorgen. Jeg skal altså virkelig på toilettet. Lidt. Jeg er færdig, mor. Farvel, mor. Lisa? Ja. Du har glemt din madpakke? Ja. Farvel, skat. Ha' en god skoledag. Hej. Hvorfor smider du din mad ud? Jeg har ikke rigtig lyst til den. Er der noget galt? Vil du ikke mere på toilettet? Jo. Jeg har spist i en uge. Jeg tror, jeg har fået anoreksi. Du er perfekt, som du er. Du er overhovedet ikke tyk. Du lover at sige til nogen. Det lover jeg. Det er også, at du har fået anoreksi, eller hvad? Du bliver nært sikkert som fedmepiller. Hvis du tror, du kan blive populær på det, så tro om igen. Vi vil altid være det populærste. Og det kan ikke gøre noget ved. Hvorfor gør I det her? Vi skal nok sørge for alt, hvad der er lyde. Told you to be patient, and I told you to be fine, and I told you to be balanced, and I told you to be kind, and in the morning I'll be with you, but it will be a different kind, 'cause I'll be holding all the tickets, and you'll be all the flyers. Come on, skinny love, what happened here? Er det okay? Circle on the hope and let me see. Okay. Silent load is full, so slow on the spin. And I told you to be patient, and I told you to be fine. Ja. And I Du told må ikke you i to skole, mor, for der er bestilt tid til lægen. and I told you to be kind. Tror jeg godt selv. Now all your love is wasted. Du er blevet alt for tæt her på det sidste. Hell was I? Jeg ved ikke, hvad der er sket med dig. Breaking at the bridges of the
Men vi skal også til det. Jeg har læst en e-mail, som du har sendt mig, og jeg kan forstå, at der var nogle problemer med Lisa. Ja. Har du lyst til at fortælle det? Nej. Lisa, hun spiser ikke særlig meget, og hun dyrker rigtig meget motion. Og hun bliver mobbet af sine klassekammerater. Og ja, hun har det bare rigtig hårdt. Hvor lang tid har det så stået på? I cirka 5 måneder. Hvad er din vægt så nu? 5. Skal jeg lige måle din spænding? Ja. Jeg kan se, det er rigtig lavt, så de næste par uger, så skal hun til observation her. Hej og velkommen igen. Tak. Hej. Hold kæft, hvor ser du bare fed ud i de der bukser. Tøber. Vi skal nok klare det. Hvorfor gjorde jeg det her? Det er altså min skyld. Farvel, mor! Farvel, mor! Lisa? Du har glemt din madpakke? Ja. Ha' en god skoledag. Fuck, der er noget. Vi skal lige have sådan en nøgle. Sluk det. Der er ikke noget i madpakken. Men nu! Lisa, hun har ikke vil spise i et godt stykke tid nu, og hun dyrker rigtig meget motion. Og jeg tror også, en af grundene til, at hun bliver mobbet rigtig groft af hendes Thor, der er med i vores dyb. Han er mega heldig. Yes, I'm famous. Hvorfor gjorde jeg det her? Nej. Det er fordi, jeg havde det der